Hej alle sammen, det er Stuff.dk her med min første video på den her kanal her. Og i dag der skal vi spille Chrono Tide. Og i dag der har jeg så Zoombuddy med. Ja. Så nu starter. The usual custom map rules apply. No breaking, placing blocks unless asked, hinted at. Enchanting item. Enchanting is permitted. Crafting. You may craft with any items that you find. Exploring is encouraged and may be rewarding. Det skal være på easy eller normal. Den er blevet lavet af Vladimir. No. Thanks for downloading, I hope you have fun. Hvad står her? Nå, det er command blocks. More maps. Okay. Skal jeg bare læse den første? Ja. Welcome to Chrono Tide, friend. You have been summoned through the time stream by the Chrono Crystal because it believes you can help the inhabitants of this city. I am the warden of the Chrono Crystal, and I shall do my best to explain our situation. A great darkness came to our city and struck at the Chrono Crystal. The energy shockwave from the crystals shattered the buildings surrounding it. The earth split and lava spewed to the surface, causing chaos for the city. In an act of pisse, gider ikke læse mere. Lortebog. Hvad er det? What do they like? The energy cores will look like jack-o'-lanterns. How do I retrieve them? Break the jack-o'-lantern and then pick it up. Oh. Place them on the Chrono Crystal. Equip the jack-o'-lantern and place it in the alcove of the Chrono Crystal, and that corresponds to the... det er noget med det. Hvad fanden er den sidste? Vi tager den bare med. Nå, skal vi have et sværd eller hvad? Hvad fanden er det? Jeg har taget. Så tager du bare... Nå. Så det her, det må den der kronokrystal. Skal de så bare placeres derinde i? Ja. Hen ved der glowstone? Ja. Ja, okay. Skal vi tage ind eller? Ja. Er det her vi starter? Det er ret den lyste her. Go. Jeg laver parkour imens. Jeg er dårlig til det. Der er en zombie bag dig. Og han bugger fuldstændig. One hit. Hvor det her, man skal. Ja. Godt. Det var det sgu. Jeg følger bare med. Nej, nu lyser den der portal ikke mere. Nej! Hvorfor lyser det ikke mere? Ja, vi skal videre til den næste. Det er det, man skal nå, inden at den skifter tid, tror jeg. Så vi skal nå ind i dem, eller hvad? Ja. Skal vi bare tilbage? Skal vi... Hvor lang tid er det, vi har? Det ved jeg ikke. Jeg kan se, at den er skiftet, den her. Det er sikkert sådan nogle repeaters, der er sat på max, som bare kører under jorden. Duk. Sikkert. Går du ind i den der? Så nåede den lige at skifte. Den her kan vi så nå. Løb! Den her når vi. Løb! Løb. Og så skal vi bare opad her. Skal vi bare opad, tror jeg? Ja, sikkert ligesom sidste gang. Opad. Jeg ved sgu ikke, om det her det er en rigtig vej. Det ser sådan ud. Jeg ved sgu ikke, om det her det er den rigtige vej. Jeg tror faktisk ikke, det er. Jeg er i hvert fald på vej langt op. Ej, du røg ned. Den er nede i kælderen. Hvad?
Lol. Nej vel? Jo. Er den åben? Ja, jeg har lige åbnet den. Hvor er du henne? Hvor er det henne? Nå der. Jeg kommer ned. Skal man bare hoppe ned? Det ved jeg ikke. Whee! Og du kan bare være i midten. Lag lige her. Lækker du? Lige her gør jeg. Nu gør jeg ikke noget. Whee! Bum. Den! Skal vi bare ind? Er der noget? Ja, det tror jeg. Jeg tager chancen. Det er jo bare en netherportal. Welcome to Centrium Corporation. Always. Nå. Jeg har en bog. Sign in. Jeg læste den der bog. We are one full alert. The whole building is in a state of emergency of the experiments reach a critical state and we are trying to get everything under control. Bum! Og vi fandt bog og noget papir og shit. Men mad, det skal vi finde eller hvad for at overleve? Det ved jeg ikke. Der er der her en live form observation and... Gå væk! Jeg er ikke åbent. Hvad var der i? Rosning! Er du stille? Vil du have noget af det også? Ja. Ja. I have no idea how it happened, but the bars to the test subject cage have been broken. The test subjects are free. Flere bøger. Det skal sikkert bruges til noget enchantment. Skal vi så ned og... Jeg ved ikke. Jeg kigger ikke andre rum. Subject J. Jesus and the Moon. Hey, nogle af de der bøger, skal vi bruge dem til at kunne komme videre? Jeg har fundet en bog her også. It will appear that the energy core we had experimented on has become unstable. We have locked down our time world to secure it. What the fuck, der er spøgelser. Hey, vil du have et jernsvær? Jeg har et ansvar. Nej, stensvær. They are watching me, must perform autopsy, but those intestine look so delicious, must eat. Ahaha. Nå. Det er ikke fordi det gav så meget mening, men... Der var en til her. Study. When the test is Jeg har fundet kage! to us, the new life forms in our experimental village are no longer under our control. Reports from the village say that some of the staff have been driving insane by some dark force. Lord of Death. Jeg har fundet mad! Fedt. Men hvad var det vi skulle finde? Det har jeg allerede glemt. Hvor var der mad? Var det ikke noget med at vi skulle finde Jack O'Learnsons? Jo. Er det bare det vi skal lede efter? Ja, jeg tror. Musik! Fedt. Melody. Study. Jeg tager alle bøgerne med. Hey! Time Vault. Skal vi finde en knap eller hvad? Ja? Vi skal vist finde en knap til at åbne en dør herinde. Måske. Har du været helt øverst oppe, eller hvad? Ikke helt op, det har jeg ikke været. En flint, en stil. Portal Communications. Er der helt op? It's coming here. The darkness is breaking through the Wintertide communication portal. I fear we may be out of time. The warden of the crystal has been informed, and he is presetting the crystal. I have hidden the key to our time vault within the fireplace. Lighting the fire will reveal. Die. Okay, så jeg tror, jeg skal tænde ilden i den der. Ja. Hvad skete der så? Jeg har fundet håndtaget. Man skal bare tænde ilden, så kommer håndtaget frem. Og så er der en... hvor er det nu, den er? Den var herinde. Hvor? Hvor er du henne? Her. Nå der. Åben! Den er her.
Pas på. Oh fuck. Ah! Skal vi løbe, eller hvad? Jeg ved det ikke, jeg Nej, jeg dør! Dræb dem! Vent på dem rundt om hjørnet. Dræb dem! Jeg dør nu. Mangler du mad? Shit. Fuck! Du løb ind foran mig. Din Bobby Wasabi, mand. Nej, jeg dør! Nu kan vi ikke komme tilbage. Nej! Hey, nu er den åben jo. Jamen, vi har lige mistet alle tingene. Ja, vi kan jo bare løbe ned. Nej, for vi skal have en Jack O'Lantern. Ja, og den havde jeg taget dernede fra. Nu kan jeg ikke huske, hvilken vej det var. Var det den her vej? Den vej var det. Nej, nu har den lige... Nej. Er den åben? Nej, det var ikke her. Så er det tak længere henne. Jeg troede bare, det var her. Jeg tænkte, jeg må ikke nå... shit, mand. Og vi skal finde en Jack O'Lantern. Men hvorfor fanden gik du ind på den, hvis det er, der kom noget? For sjov. Nej. Det var heller ikke der. Nej. Det er næste igen, så. Ja. Der er sådan nogle med weatherhoveder, ikke også? Men de lyder som zombier. Jesus. For satan. Oh shit. Har du fundet det, eller hvad? Ja, jeg er på vej ned. Ja, jeg kan ikke huske. Jeg tror, jeg har fundet det. Er der? Ja, portalen er her. Jeg kommer. Oh, fucking heks. En heks? Ja. Bare ned og forhentede vores ting, mand. Og så dræbte de der Lord of Blazes noget, mand. Det er jo sygt, det her, mand. Den der heks, den fulgte efter mig. Følger den efter dig? Skal vi prøve at dræbe den? Fik du tingene? Ja. Så dræb den hende. Dræb hende. Hvor er hun henne? Den er nede. Har du fået noget til mig også? Jeg har guldsvær, jeg har også et jernsvær. Jeg har også spøger. Mangler du mad? Nej, ikke lige nu. Har du ikke noget rustning endnu? Jeg har ikke mere, nej. Jeg nåede ikke at tage med. Vi løber ned. Du løb først. Jeg skyder. Jeg dræber hende. Dø, lorte. Witch! Ej, lol, to. Jeg dræbte hende. Ej, ja, er det snyd at TPA til dig? Ja. Ja, det er det sådan lidt. Er det ikke? Ja, jeg har fået nogle ting. Chain har jeg fået. Jeg har kun chain-hjelm egentlig tilbage. Der er også nogle ting. Hey, Jack O'Lantern, den har vi jo. Ja. Jeg løber tilbage. Jeg kommer tilbage. Nej, der er jo en portal nede ved tingene der. Jeg ved ikke hvordan, men den skulle vist nok tænde. Er den ikke tændt? Næ. Jeg kommer lige. Den er sgu ikke tændt. Den bog, der var hernede, ikke? Mm. Someone is trying to breach our time portal. We have managed to shoot it down, but it's still emitting. Når de har lukket den ned, står der her. Lige nu har de lukket den ned. Er der ikke flere ting hernede? Har du noget armor til mig, eller? Ja, jeg har... Hey, her! Hvad? Ej, det er bare, hvor de kom ud. Ja. Vil du gerne have noget svært og sådan noget? Ja. Så. Mad, eller hvad? Nej, det har jeg. Har du noget armor? Ja, jeg har gerne en chain-hjelm.
Den har jeg ikke fået. What? Nå, det er hernede. Skal vi komme afsted? Skal vi prøve at gå tilbage så? Ja, så tager vi bare den portal hernede. Du. Og så skal vi bare placere Jack og Lønsen, eller hvad? Ja, inde i det der hak der. Kigger du nedad eller op? Op. Ah. Hvor fuck er du hen? Her. Jeg kan ikke se dig. Inden i dig. Nu er jeg oppe. Ja, nu kan jeg se dig. Jeg kan godt lide det her lys her, men det kommer ikke ud. Det var sikkert fordi, der hedder camouflage. Det er stairs. Det kan lys ikke rigtig gå igennem. Det er samme. Monsters kan heller ikke se det igennem stairs. Det gør, de kan ikke, men vi kan godt skyde igennem det. Skal jeg placere den først? Jack Lønsen herovre. Ja. Den skal bare ind, ikke? Jo, tror jeg. Ja! Ja. Jeg fik XP. Yes. Wow! Fuck, hvad var det der fra hende? Jeg var ved at skide en klat der, mand. Nå, så slukker den lyset her. Ved dem, der vi har klaret. Nå, ja. Så skal vi finde næste. Og de skal være klar til at hoppe ind af her. Ind af her. Der er chest der og en seng. Der løber lige hen. Måske er der sådan nogle små chests rundt omkring her. Hvad folkens, det bliver, skal vi, jeg tror jeg stopper for den her gang, og så kommer vi tilbage næste gang. Hej.